Hej YouTube, så er vi tilbage med part 2 af vores lille by. Og det er XC123 her. Og Mathias 16 her. Han sagde vist Mathias 2516. Nå, så får jeg bygget os et lille hus. Eller en købmand. Men vi skal nok også lave en survival. Men det bliver ikke lige nu. Nu skal vi lave en god en. Okay, fedt. Nå, det passer meget godt. Men på et eller andet tidspunkt, så kommer der nok et eller andet med. Sådan der. Og vi skal nok også have lavet et eller andet vulkan på et eller andet tidspunkt. Skal vi ikke have lavet en vulkan på et eller andet tidspunkt? Jo, det kan. Det kan da egentlig være. Ja, det kunne da egentlig være mega fedt. Og sådan noget lave, der skulle. Men hvis I har nogle gode idéer til, hvad vi nu skal lave, så kan vi da sagtens finde noget. Og hvis I har en Skype, så... Og hvis I kommer med nogle gode råd, så skal jeg nok stå til for at lave det. Hvis I nu havde en eller anden vild tanke om at lave The Simpsons eller sådan noget, så kunne det godt være, at vi lige kunne tage os sammen til at lave en. Men det er nok ikke hver evig eneste dag, vi laver nogen, så der kan godt gå lidt tid imellem, at de selvfølgelig ikke lige 4 år, men vi skal nok få lavet nogen. Og måske kunne vi lave en wipeout-bane på et eller andet tidspunkt. Nu har jeg nok en stor rollercoaster. Det er dem, jeg skal at lave på sådan. Måske er der nogen af jer, der kender os. Og nu når I er her, så kan jeg så set også lige vise en fejl eller sådan noget med det her. Med at I kan bare stå inde i midten her, og så lukke døren, og så kan I hoppe op. Så kan I komme op hurtigt.
så sjov. I hvert fald ikke, hvis man har prøvet den et par gange. Men den er god at have. Synes jeg i hvert fald. Og det er Jellycraft, det er texture jeg har, hvis der er nogen af jer, der synes det er sejt. Hvad er det der egentlig? Hvad for noget? Nå, det her er en købmand. Og som ja, jeg hedder Daniel. Danmarks sejeste navn. Jeg kan også se over med mig. Ja, jeg skal lige have. Wow, det ser sgu fint ud. Hvad siger I, YouTube? Ser det flot ud? Og så jeg har en anden idé til et eller andet, hvad vi skal bygge næste gang. Så. Og hvis I er super ekstrem, mega, ultra heldige, så laver vi et hus til jer. Vi håber at vi får nogle seere. Og bare fortæl det til alle jeres venner. Det er ikke nogen video, der er super hængende. Den er sådan set meget offentlig. Det er nok også derfor, man lægger den på YouTube. Tror jeg da. Er det ikke derfor, man lægger den på YouTube, er det? Er det ikke for, at den skal blive kendt? Og folk kan se det? Det ser da bare grimt ud. Yeah, fartøj! Nå. Der er jo 2. Nå. Måske skulle jeg lave noget lys sammen. Godt lige hilse at sige, hvis man kommer ind for at ødelægge noget, så Ja, så har jeg, jeg er en dreng, jeg kan tage mange jokes, men kommer I ind og ødelægger jeres venners ting, eller et eller andet, fordi I er sure på personen, så bliver vendt. Jeg kan tage rigtig mange jokes. Men alligevel ikke, at folk de ødelægger andre folks ting. For man ved aldrig, hvor lang tid personen har brugt på at lave det. Så lad være med det. Jeg vil ved med, at I heller ikke kan lide, hvis jeg bare kommer ind på jeres server, så I ødelægger det. Eller vores, det skal I heller ikke smadre. Vi skriver, hvis I kommer ind, og I har lavet et hus, så skriver vi, hvem ejeren er.